Hey guys, velkommen til endnu en PP-video. PT, der er ret mange, rigtig mange PP-videoer, grundet af jeg stener søs til hinanden. For at bevise det, hvis I kigger øverst i venstre hjørne, næsten venstre hjørne, så kan I se mit navn stå med orange. Det er simpelthen fordi, jeg har købt Goldranken for min egen penge. Som er 75 kroner. Og jeg sidder her og skal til at spille som Jens. Så lad os se, om han er herinde. There we go. Jeg har spillet rigtig meget i EV1 også. Som I kan se, så har jeg 47 wins og 51 tabte. Sidst jeg kiggede, havde jeg 25 og 28. Så der er ikke sådan ændret så meget, at jeg har fået en tabt mere, end jeg havde, du ved. Ja. Så. Men i den episode har jeg tænkt mig, at vi skal noget Team PvP. Så jeg klipper lige til vi indgame, og Jens er desværre ikke i samtalen, så undskyld for det. Okay gutter, jeg er tilbage, og vi er indgame simpelthen der. Vi sidder her mod 2, og vi er lige begyndt. selvfølgelig. Og jeg er sådan. Jeg er meget bare hardcore style. Godt nok så dør jeg af det. Nej, Jens er sgu lige godt. Og Jens har nakket dem simpelthen der. Det er ikke rigtig gik i Jens. Grund til, at min stemme er stadigvæk fucked, så jeg ved ikke, om der kommer videoer, som I, der plejer. Jeg ved ikke lige, om jeg skipper en fredag eller sådan noget, fordi min stemme er seriøst ved at spørge mig helt op. Altså sådan totalt, jeg tror, jeg vil miste min stemme eller sådan noget, noget i den stil. Min stemme, jeg er i hvert fald meget hæs og sådan noget her pt, så hvilket er rigtig nederen, og jeg er simpelthen den, der dør i det her. Så lad os lige spectate Jens her. Oh. Ja, der er jo sådan en lille bug, kan man nu kalde det, hvad er det? Nej, det vil gøre det. Så starter 1-1. Chatten, den ved ikke, om man kan sige, at den er for stor, men jeg formindsker den ind til næste runde. Så lad os lige stene ham her, og så må vi lige lade Jens tage over, så tager vi ham her. Så gør vi sådan her, og så døde jeg. Men så er de begge to vist rigtig low, og så tror jeg godt, at Jens skal tage dem. Jens døde desværre. Nå, men der stod 2-1 til dem. Det tror jeg godt, vi står tilbage, Nico. Ja, okay. Han vil, at vi skal rykke tilbage i stedet for rush. Så lad os det gøre det. Så bare stå og skyde lidt. Så tager vi en ved en her. Det tror jeg godt, vi kan klare, fordi ham er han ser pænt easy ud. Indtil han lige begyndte at tage ramme combo på mig. Men jeg tror, Jens han er ret højt på liv, så jeg tror, han godt kan tage ham. Hvis han bare skyder ham nu eller sådan noget. Det gør han. Åh, det er godt, Jens. Du er min, Jens. Er det? Nå. Og undskyld, jeg hoster også noget, men lad os lige se. Nu er jeg så gold rank, og det er ekstra kan, det er, at jeg instant joiner. Jeg bliver den næste i rækken. Rækken, der kommer til at joiner, der. Nu skal jeg se, om Jens er der. Igen. Nogle gange, der sådan der. Men som vi ser, så har han 6 victories og 3 death. Jeg sætter mig lige Minecraften, det kan jeg simpelthen have det som donator rank, og så kan jeg lige køre lidt rundt her, og så drejer vi, kajing. Jeg har faktisk aldrig vidst, at man kunne dreje det sådan på den der måde med en lever, men det har jeg så lige fundet ud af. Og det er selvfølgelig om mega awesome, tror jeg. Jeg ville bare så skulle dreje den, ikke? Yeah. Yes, okay. Sådan kan det gøres. Om ikke andet, så synes jeg selvfølgelig, for eksempel på min seneste video, som blev uploadet i dag klokken 2 eller sådan noget. Det er sådan godt og vel 4,5 timer siden. Nu sidder jeg klokken 18.38. Og den har faktisk kun fået én like. Så jeg begyndte at bemærke, at folk de ikke liker så meget. Hvilket er. Det er sådan, de hjælper mig ikke så meget jo. Måske er det fordi folk ikke kan lide serien. Og bare vant til noget vanilla eller sådan noget. Men grunden til, at der ikke er speed over SMP, det er simpelthen fordi, jeg blev smidt ud af Elias på grund af en masse problemer. Så jeg gad faktisk ikke være derinde. Jeg ville have gået ud af den, da der kom en map reset, fordi dem, der var derinde også, de andre, HerbMC og NorvixMC, de var altså bare ikke. Det var ikke nogen, der var skabt til at skulle spille vanilla. Så dem kunne jeg faktisk virkelig fordrage. Det var faktisk lige for, de sådan pvp, det var som om det var en pvp-server, på den måde, de opførte sig i hvert fald. Og så blev jeg så, på grund af at jeg dræbte dem igen, så han er nede under jorden, han har virkelig dårlig penge. Men så fik jeg åbenbart alt skylden, fordi de er flere, og Cesar han hoppede med på den, og så Cesar han er sgu ikke forandret, den mindste, han er stadigvæk den
dårlige gamle Caesar, som går efter at få det bedste og smide andre folk ud. Og bare gør folk liv dårligere generelt. Men altså, det skal jeg ikke snakke om, fordi så ender det med at sige noget forkert. Altså noget rigtig forkert. Sådan, så det skal nogenlunde det samme med Freak og Fred. Det vil jeg helst ikke have. Og hvis Freak og Fred sender video igen, så virkelig mange gange undskyld. Igen. Det var overhovedet ikke sådan ment. Eller jo, det var det jo så på en måde. Men jeg skal nok lade være med at prøve at fortælle sådan nogle historier der i mine videoer. Nu ved jeg ikke, at Lely sagde det og det, men det, var, det er nok fordi folk, de gerne vil have noget speed over, som fik, men det kommer der simpelthen ikke mere. Jeg er ansøgt til Squidcraft, og lad os da håbe, jeg kommer ind på den. Det var mega awesome. Nogle af de dudes, der er derinde, det kender jeg faktisk også. Det er nogle ret awesome dudes, og det er ikke dem igen heldigvis. Der er faktisk nogle ret awesome dudes. Jeg har snakket med nogle af dem. Iso Sniper blandt andet, som faktisk er ham, der ejer den, har jeg snakket med på et tidspunkt. Jeg spillede ud så hardcore med ham. Han kender mig dog ikke, så fordi jeg ikke teamede med ham eller noget. Han kender mig dog ikke, hvilket... Ja, det vil nok give en lille buff, hvis man kan sige det sådan. Så... Altså, så må vi da håbe, eller må jeg da håbe allermest, at jeg må komme ind på serveren. Det ville være mega awesome. Jeg har sat ansøgning og alt det der. Og min Skype nøgen blandt andet, fordi det skulle jeg. Så sendte jeg bare lige min ene Skype her. Jeg har faktisk to Skypes, så jeg sendte kun den ene der. Okay. De gik simpelthen efter mig først. Det er godt, Jens. Kill him. Okay. Ja, det er godt. Åh, hvor er det godt. Jens, han er simpelthen den fødte PvP, det vil jeg i hvert fald sige. Hvis jeg lige kan tjekke hans stats lige med. Jeg ved ikke, hvor meget han har i en ben, da der er så meget cooldown, før han joiner the game. Lige nu, der er det faktisk onsdag, og vi skal ikke i skole morgen, heldigvis, fordi det er grundlovsdag. Hvilket er awesome. Og så er der bare egentlig alle sammen GG. Okay, så kan jeg lige gemme mig her lidt. Lige gemme mig herover og skyde lidt. Og det er de to. God dang it. Det var kun mig tilbage, og jeg var virkelig low, så dem kunne jeg overhovedet ikke tage. Men det er grundlovsdag i morgen. Og på min skole får vi også fri fredag. Så det er sådan som en lille miniferie, da der også er fri på mandag. Som også er nice. Går vi lige over til Jens her, fordi han ser ud til at skulle have noget assist. Og det skulle han simpelthen også, fordi han døde. Ja, de to vener simpelthen. Det synes jeg virkelig er nederen, altså folk gør sådan noget. Bare direkte, de går efter en, men altså det er sådan, det er jo, det er nok den bedste taktik. Og nu glemmer jeg at tjekke hans stats. Det er i hvert fald en hacker derovre, kan jeg se. Han der, hvis det er Diamond eller andet, så tror jeg, det er ham der hackeren, jeg spillede mod tidligere. Undskyld, jeg hoster sådan med videoer, men det er simpelthen fordi, jeg er ved at blive syg, tror jeg, ligesom jeg sagde i min seneste video, men nok om det. Okay, han er ikke en hacker, han er til gengæld bare en noob, som vi sagtens skal tage afsted, Jens. Og nu kommer min far højst sandsynligt ind, han ved ikke op til her. Men vi kan nok høre ham lige nu. Min søster er også overhovedet. Men jeg tror, jeg vil tage en 1v1 battle mod Jens bagefter. Og se, hvordan det kommer til at gå. Så hvis det kommer et hurtigt klip lige med, så er det brugende, min far kommer ind. Så yes, gutter. Så yes. Okay, han døde der, fordi han kommer til at gå ind i den der dispenser. GF. Det står for good fight, by the way, gutter. Så også en anden ting, det er, at jeg har mødt en del af jer herinde, som er virkelig fedt alligevel, synes jeg. Så ved man, der er nogen, der ser ens video. I kommer bare ind og siger hej, altså. Det har jeg allerede oplevet med et par stykker, som faktisk virkelig giver mig lidt feedback. Giver mig faktisk meget feedback, fordi det gør sådan lidt mere, at jeg ved, at så ser folk mine videoer. Og så... Ja, jeg kan godt se på views og sådan noget jo, men altså, jeg kan jo ikke se på, om der faktisk er folk, der... hører videoen igennem, fordi jeg siger, hvis kun til sidst, at I vil gerne komme ind i join. Men det må I selvfølgelig alle sammen, gutter. I er selvfølgelig velkomne. Lige nu, der er næsten 200 inde. Det er der sådan hele tiden, men heldigvis har jeg søvet sådan et koncept, at hvis det er nu 200 inde, så får de plads til 220. Så der er nu oppe på 215 eller sådan noget, så når de er oppe på 240 slots, så er det sådan et virkelig fedt koncept, hvis man kan sige sådan. Og Jens strappede en der, så jeg må lige smutte op sammen. Tak, Jens. Og jeg døde. Lad os se her. Jens owner ham. GG Jens. Jens er simpelthen vores stavsredder. Nu kan jeg lige tjekke hans stats, inden vi går i gang igen. I
I single PvP, der har han simpelthen kun 3 wins, men han har kun spillet 4, så det er okay. Forkert. Forkert dude. Der var han. Fuck, hvor skal jeg tisse? Ja. Så det er jo fint. Og det er det super mega fred. Og det er simpelthen en donator, eller en moderator, det er jeg faktisk ikke helt vidne om. Hvis man kan sige det på den måde. Pisse op mit egen el. Og så er det bare sådan der. Okay Jens, nu er der ikke så mange hits tilbage, men dog, at du ikke kan tage dem, det tror jeg ikke han kan, da jeg tog. Så det er sådan lidt lettere at få et combo på ham. Desværre, gutter, han døde. Men ja, som I nok bemærker, så er jeg stadigvæk bedre på jer animation på, og det er selvfølgelig awesome. Oh my god, okay, Jens han vil have, at vi skal trække back, tror jeg. Jeg tror, det er en moderator, jeg er sgu ikke helt sikker. Tror jeg. Og han har virkelig skills. Eller er det bare hack? Altså, jeg tror mest, det er skills. Fordi jeg tvivler på en moderator eller donate eller sådan noget vil hack. Men det er der simpelthen, altså. Folk, de er helt crazy, når der angår Minecraft PT. Der er de fuldstændig ligeglade med at hack og sådan noget. Der er folk, der er ligeglade. Der kom Sissa ind, og ham kan jeg faktisk ikke fordrage. Det skal jeg nok ikke lige tale om. Jo, jeg tror lige, det var Jens, der ovnede den. Kom nu. Back out. Gør det snart. Og så tror jeg, gør sådan, at jeg tager lige en lidt hurtig smut væg, så jeg er good to run. Så jeg simpelthen er der. Okay, og så får vi simpelthen en ved en mod ham der. Og sådan der. Og så er der Ilium også. Hvor det gik i. Ja, vi vandt fandme. Hvor det er godt. Jeg dræbte dem simpelthen. Så nu skal vi bare vinde 2 mere. De skal godt nok kunne vinde en. Men det skal vi nok klare mig igen. Vi tager guldet med hjem. Så lad os se, om vi kan tage samme taktik igen. Så kører vi lige op her. Og skyder der. Og slår lidt. Så løber vi lige lidt igen, og Jens han tog ham simpelthen der. Var det godt. Du går efter guldet, Jens, det kan jeg virkelig godt se. Så lad os lige se. Ja, vi fik et shot. Hvor det gik af. Vi fik faktisk 2, for at være helt præcise. Yes, jeg siger det sådan der. Vi kører simpelthen vores lille cowboy style. The super mega flip man, ting. Nok har jeg mest bange for. Og jeg ved lyden her, den lyder ret meget anderledes. Jeg ved sgu ikke, hvordan jeg skal beskrive det, men det lyder anderledes, det kan jeg da sige. Jeg ved ikke, om det er godt eller dårligt, men jeg synes, det er fint nok. Altså, det gør ikke så meget med kvaliteten jo, men når jeg raderer her til gengæld, der er kvaliteten forholdsvis dårlig. Nu døde vi ikke vel? Jo, vi tabte simpelthen, men må ikke vi kan klare det i næste runde, så lad os lige se. Jeg har ikke så meget angående kanalen at tale om. Lige nu, vi sidder bare sådan og pb'er, lige chiller. Men hvis I gerne vil spille med eller mod mig, så er det i hvert fald herinde, I skal være, fordi der stener jeg for det meste, serveren. Okay, det er vist dansker det der. Og det bliver nok lidt easy peasy, fordi det er skib, der kan have en lille taktik, men man hopper herned, og så står man der. Det tror jeg viser i episode 1. Så yes. Så er det bare skyde her, og alt det der. Jeg slog lige Jens desværre. Ja, first kill. Så er det kun ham den anden der. Og jeg kunne ikke lige se der for det der fyrkeri. Men jeg har ikke shaders på lige nu. Jeg har internal, og det er sådan lidt lille form for shaders. Det gør i hvert fald en lille smule bedre. Det kan man godt se her, hvis jeg lige tager det af. Shaders, none. Så kan man godt se, at det ikke er lige så smooth. Det kan jeg i hvert fald godt. Der kunne ikke sige smooth ordentligt, men det er i hvert fald mere smooth med det på, og det giver sgu ikke den lavere FPS. Lige nu kører jeg stok på 60, som jeg satte den til, med bedre player animation. Og alt det der. Dog, så på den her computer, der har jeg åbenbart bugget mit flaps op, så jeg kan gå ind og ændre, at den skal splitte filmen ved 5. gigabyte. Så der har jeg åbenbart bugget den op. Og han sagde lige til sin ven, GG. Tag lige hans ven der, og så rusher vi.
Vi gik efter guldet, gutter, og det får vi skam også med i, jeg tror, jeg vil køre lidt ingen chest bridge style. Ingen chest, Jens. Du er ikke med. Ja, det er godt det der. Han kan jo simpelthen kun chest plate. Det vil sige, vi er ligesom et sæt med fuld armor, kan man næsten sige. Men han deres penge, han er virkelig dårlig. Og måden, jeg kan se det på, det er, jeg kan enten skal også tage penge på, på hans navn, men det er simpelthen ikke det, jeg gjorde. Det er, fordi han er nede i jorden på den her måde. First kill, og hvor blev han søvende af? Han er derude. Fucking yup. Hvor det easy. PC. Jeg går lige til det der. Så er jeg kun bukser. Fuck, det skader. Nå, Jens dræbte mig. Men vi vandt simpelthen ikke. Nå, okay. Jeg går lige smide bukserne og skoene her. Og jeg tror simpelthen, vi vandt, men det gjorde vi simpelthen ikke, så lad os lige skyde her. Men stadigvæk det der med thumbnails, det har jeg sgu ikke rigtig fundet ud af. Okay, Jens kører simpelthen no armor style. Man skal selvfølgelig have en hat på, fordi det klæder en alt for meget. Jeg tror sagtens, vi kan tage ham her. Ja, det kan vi ikke. Død, Jens. Eller hvad? Skal vi se, hvis han er herude, eller hvad? Han er her, han er der. Okay, Jens tager ham simpelthen. What? Når de er blevet usynlige simpelthen. jeg ved ikke, om det er en god ting eller en dårlig ting. Og nu spørger min stemme lidt op. Det kan godt risikere, at der nok ikke kommer lige sådan en video hver dag. Altså hver dag hedder det så. Strækker mig lige hurtigt, gutter. Sådan der. Okay, nu kan vi fuld armor stave, fordi vi skal sgu lige vinde den her. Jens, han buggede bare der. Jeg tror, jeg... No bliver. Det er godt, Jens. No bliver. Vi kan sgu ikke gøre ligesom Benja. Sådan gør han altid. Han er sgu lige en lille... Han er over 3, 4, 5.000 takker bedre end mig. Og han er der. Til den, jo. Man skal bare huske at blokke, fordi så kan man overleve fucking mate. Så det var ikke godt, at vi vandt endnu en runde. Så lad os lige se, hvis jeg lige kan trykke F1. Sådan der. Så vil vi lige join a game til med Jens. Så vil jeg ellers slutte af med en 1v1. Så yes. 1v1 kommer der også. Og nu begynder folk at spamme igen. Godt dækket. Det er virkelig nederen. Hvis I er Benjamin og fan, eller Ben... Gameplay.dk-fan, så please lad være med at spamme dem. Det irriterer både spillerne, mig blandt andet også, og... Det irriterer også dem, at de bliver spammet, tror jeg gerne. Jeg tror ikke lige, de vil sådan have... De joiner serveren. Bare sådan en server for at spille. Og så kommer Benjamin, Kasper T. Kan jeg join, og alt det der. Altså det vil jeg ikke kunne lide så godt. Jeg vil godt lide, hvis man siger hej, men ikke hvis man spammer mit navn. Så ignorerer jeg folk. yes. Jeg kunne ikke rigtig lige få Nuxer med, så vi spillede 3v3, men det kunne jeg ikke lige få med, så... så ham her tager vi lige, og han er faktisk pænt svær alligevel, så det her er nok et lille hacker-team, tror jeg. Ser i hvert fald pænt meget sådan ud. Der er nok ved en så må Jens skulle lige tage den en. Den en. Det er godt, Jens. Åh, hvor det gik i. Åh, yeah. GG. Yes, men jeg ved ikke helt med kvaliteten. Den anden video, der prøvede at rendere på en anden måde. Men det kunne jeg simpelthen ikke lave. Det kunne jeg godt, men det gik simpelthen helt op i dårlig kvalitet. Og når jeg er over ved min far, så bliver det by the way ikke god kvalitet. Eller jo, det gør det. Det bliver nok HD, men ikke fuld HD, som alle forventer. Jeg ved ikke, om vi forventer det, men alle håber, kan jeg så næsten sige. Så lad os se her. Og Jens døde. Så er der edit. Jeg vil få lidt hovedpine, så jeg kan godt mærke, at jeg skal til at stoppe episoden. Jeg lige gøre sådan her. Så er det bare... jeg kan ramme. Sådan her sætter jeg, by the way, altid mit inventory op her. Okay, han har en form for hack. Det har han. Det er 100 på. Det er faktisk 104.000% sikker på. Ja, jeg fik ham på ild. Og skal vi se, om han dør ilden.
Lad os nu håbe det. Så lad os lige tage F1 mode på igen. Ja, han døde simpelthen af ilden, var det ikke? Nej, jeg tror Jens dræbte ham, men han døde næsten simpelthen alene af ilden. Og Jens fik ham, hvor det er godt. Jens, hvor det er godt. Havde vi ikke haft Jens med, så havde vi døde. Eller nok kun stadigvæk, hvis vi havde en anden teammate, men havde vi ikke haft Jens med, så havde vi været døde. Så lad os se her. Spil din arrows. Oh, shit! Shit happens, shit blaaarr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 r
jeg kører hjelm style. Help me. Oh snap, og dø i helvede. Okay gutter, jeg vil tage en 1v1 mod Jens, og så ja. Jens 1v1 til slutningen af videoen. Om ikke andet, så tager jeg bare en hold free for all, hvis han ikke vil. Skal se. Invite Jens 26-4. Så må vi bare håbe, at han gør det, og om ikke andet, så ses vi lige om et sekund. Okay, goddag, jeg er tilbage, og vi er ikke in-game, som I nok har bemærket, men det er vi nu. Der er Golden Apple, så det vil jeg nok lige gå efter først, eller også lige så. Eller ikke først, men der er Jens simpelthen, og jeg får... Ja, 2 sekunder! Nu kalder man far. Det er sikkert fordi, det er samme som sidste video. Men Benny Ville, han havde lige spurgt om, vi skulle 1v1. Hvor jeg sagde lige om lidt, skal se om vi kan se om. Det kører vi. Ikke så godt i hvert fald, men vi skal bare koncentrere os om at dræbe Jens. Ja, det er også grusomme dyr. Okay Jens, du skal dø. Get wrecked! Nå, GG. Og nu skriver han sikkert GR. Jamen, hvorfor gør du det, Jens? Hvorfor? Altså, det hjælper mig sgu da ikke. Jeg sidder ved corner, og du ved det, og vi kender hinanden, og... Hvorfor, Jens? Så det er bare... jeg tænker, vi tager Stormers-stilen. Så det gør vi sådan her bagefter. Og så er det bare own time. Og så må vi se... Jens, han er godt nok lidt bedre, eller bedre end mig, hedder det så bare. Tror jeg. Jeg ville sagtens skulle tage ham, hvis det var OP-stof, men det er det her til gengæld ikke. Så lad os lige se, om vi kan tage ham her. Om ikke andet, så tager vi en fight mod Benny Ville bagefter. Okay, jeg tror, jeg får ham her. Så lad os se. Ej, det er fandme hack, Jens. Ej, okay, vi overlevede, og vi fik ham, og alt det der penis, undskyld brød, men, og alt det der. Men, by the way, gutter, hvis jeg ikke har sagt det i en video, så kommer vores textpack ud til download ved 350 subscribers, som er lige her om 22 subscribers, så det er faktisk rigtig close alligevel at tænke på. Er vi er nået så langt? Ja, yeah. Så kommer vores første texture pack release. Vi kan bare skyde og... Ja, Jens han kører selvfølgelig den der noob-stil med, han bliver ved med højreklik. Men ja, jeg synes, at vi slutter af her, inden jeg bliver alt for sur. Inden det bliver for sent. Og nu er video faktisk rigtig lang. Tror en halv times tid. Men om ikke andet, så må I undskylde, hvis kvaliteten er lidt lort. Men fuck det. Om ikke andet, så vil jeg sige, mange tak for det gas med. Husk som altid, subscribe, kommenter og dislike. Og, nej, husk som altid, like, subscribe og kommenter. Og skal se, hvis I disliker, så må man rigtig gerne skrive for. Om ikke andet, så like gerne, fordi jeg har købt gold, som gør, at jeg laver hurtigere videoer herindefra. Det vil sige, der kommer flere videoer, og jeg behøver ikke klippe så meget i det, som sikkert nogen af jer ikke kan lide. Så nu nikker jeg nej, by the way. Men om ikke andet, så ses vi nok i næste episode af noget PvP, højst sandsynligt. Eller en ny, nu skal jeg huske, det serie, som hedder Gold Rush, som jeg spillede en del, som er vildt fedt. See you later, guys. Lad os se, om vi kan få 20 likes. Det bliver awesome. Ses næste gang. Hej, hej.